have fat i Per Andersen. Og han plejer jo også at være en mand for et godt show. Han har godt nok haft trin for de seneste par år noget af et setback. Hele hans lade og traktor brændte. Så det der, de er forholdsvis nybygget grej. Polpolen på sådan en henrivende lørdag aften i september på Jungshoved.